Ja. Imens er jeg snart færdig. Ja. Og husk altid at klikke på den der knap der. Det gør sådan, I ikke kan røre ved det. Under jeres film, I vil lave, eller sådan, I vil. Og vi bare vil have dem, eller sådan noget. Det ved jeg jo ikke. Men altså, hvis I nu skulle lave en War of the World, som jeg selv gør, så skal jeg altid huske at gøre sådan her. Og den viser sådan en grå farve. Den viser sådan en grå farve, når den har, når I har gjort sådan, at man ikke kan bevæge det. Men dem her, bare for en sikkerhed skulle gøre, så man kan bevæge dem, fordi at ja, det er bare bedst, fordi at ja. Se her. Nu er vi færdige. Så skal I sætte dem her helt ind i kroppen. Og jeg er der ikke, jeg er der nok tænker, hvad fanden War of the Worlds, eller hvad Jeff Wayne's er, eller hvad fanden de der. Så er det fordi, at jeg har set Jeff Wayne's musical version på en DVD. Og jeg synes, det var egentlig pænt god nok. Så, og det er sådan nogenlunde sådan her ud, de ser ud. Jeg kan ikke lave dem helt perfekt, men jeg kan lave dem nogenlunde. Og hvis I vil have den til at se akkurat sådan, så skal klippe på den her. Det må jeg ikke trykke på. Så bliver jeg sur. Jeg gider ikke til at starte forfra med den. Det skal jeg også lige huske at passe på, når jeg laver, altså ikke skal gøre det for hurtigt. Så ender med, at der sker den der orderfejl med, at I kommer til at trykke, så kan jeg ende med, at I kommer til at trykke på den der new button, den nye knap, den der knap, hvor står new under filer. Så ender med, at I skal starte helt forfra. Og det gælder på, det bliver I sikkert også sur over. Lige så meget som jeg gør. Jeg har prøvet det flere gange. Mens jeg skulle lave min transformerfigur på det her program her. Det var mega irriterende. Jeg blev lige pludselig bare i gang med, jeg tror der var Megatron eller sådan noget. Optimus eller hvad fanden. Så gjorde jeg det for hurtigt, så kom jeg til at trykke på den her irriterende knap deroppe. Så skulle jeg starte helt forfra. Det var ikke ret sjovt. Okay, fødderne, der skal I lave sådan her. Og lave dem sådan. Bare sådan her, fordi at så skal I gøre sådan her, hive dem herover. Det er lige meget om de er for store eller sådan noget, eller selvfølgelig så kan I altid gøre dem små, eller sådan I vil med dem. Kommer på hvad I synes der er bedst for den. Men det er sådan her den ser ud. Og den skal helst gerne være lige så stor som det alle de andre steder I vil lave det. Husk altid at gøre sådan, så I er sikre på at de sådan nogenlunde bliver lige store. Eller 3 fødder. Men altså, når vi lige har lavet de her fødder her, så skal vi i gang med at lave resten af detaljerne, og så er vi sådan set færdige med tripoden. Og så vil jeg huske at gemme den, fordi næste gang, så vil jeg vise jer, hvordan man laver bevægelsen til tripodsene.
så er der nogen, der sikkert tænker, jeg ved jeg sgu nok ikke, men altså nok sådan nogen, der tænker, jeg kan sgu nok selv godt finde ud af det, eller sådan noget. Men jeg gør det alligevel, bare sådan I kan lære bevægelsen, men altså, jeg ved ikke. Så ved I det til næste gang, at så vil jeg vise jer, hvordan man laver bevægelsen. Og så tror jeg nok heller ikke, at jeg viser jer mere af mine ting. Kom selvfølgelig på, at hvis I skriver i nogle kommentarer på The Jacks video. Og husk, tjek The Jack 838, han har mega gode gameplay videoer. Og filmen og det. Han lægger også trailer ud for nogle af de nye spil. Fordi han har fået lov af EA. Så jeg vil formode, hvis I vil se en god challenge, så skal I kigge på The Jack 838. Ellers så kan jeg bare skrive hans navn under kommentarfisen der. Bare